Yes, klokken er 2:30 om natten. Vi har skiftet kamera, for det er kongelseskåret for 2:30 om natten her. Jeg er ved at trille ind til perronen her. Det er bare en force. Vi er på vej til Hannover. Så nu er det ikke tydeligt, man kunne se. Det er bare for sjov skyld, at jeg kører selvfølgelig ikke tog på den måde her. Jeg tog bare slukket for motoren 15 km før. Yes, lad os slukke det andet kamera. Yes, jeg er stadig. Vi er ved at trille ind, køre 15. Jeg er lige ved at skænke et glas cola op, det kan jeg lige få med. Ej, jeg kan ikke tro på den måde, man lige gasser helt ned 20 km fra, man skal stoppe. Det er korrekt, eller 15, og bare for sjov skyld. Så. Der er ikke sådan en tidsgrænse på det, man skal bare køre. Så ja, der skal et større hukommelseskort, fordi der var mere strøm. Der var mere strøm, end der var plads. Så der skal 64 GB i det der. Det har jeg også. Der sidder der en kamera. Jeg skal faktisk lige ved den der perron der. Må jeg lige komme ind? Nej, der sidder et i det her sidder 64. Det skal så i det der, men lad os lige gøre det færdigt her. S12, vi er lige ved perronen her. Kører 12 km i timen. Vi skal stoppe her. Skal vi til sidste station, så må jeg altså hellere sove. Klokken er snart 3 i nat, så må jeg altså uploade det i morgen her. Jeg har lavet en sæde, hvor de skal hedde. Videoen der står, kører train simulator om jule, dag nat. Med ICE-tog i Tyskland. Jeg tror godt, vi kan lige trille ind. På toilettet, det kan vi også nå.
7,7. Jeg prøver at kigge, når jeg får sovet. Jeg kan få en, der er jo det der vinterhusand på Steam med de der Train Simulator scenarier her. Mellem 90 og op til 90% rabat. Og de simpelthen finde en anden London, Paris eller Moskva eller den kæmpe Berlin. En eller anden kæmpe bane. Nej, man kan ikke tog på den måde, så alt for lang tid. Det er bare for sjov skyld at gøre det. Jeg skal lige have den sidste vogn der. Jeg skal bare ind på sporet. Det er jo den gamle Train Simulator. Der er nogen, der er meget nye, og de er meget flotte. Så bare lade det andet kamera op, og så jeg kan bare lige bytte hukommelseskort ud lige om lidt. Du skal lige have stoppet toget her. 4 km i timen. Så den er sådan set inde døren. Jeg skal lige ind her. Så men det var sådan helt præcis, der var ikke meget gear. Kørte 3 km i timen, så kommer man altså ikke meget fremad. Men det var meget godt ramt. Der var ikke meget at give af. Og den er inde på perronen nu. Så 1 km i timen, nu hælder brems. Og åbner dørene.
det var sjovt. De lavede sådan rigtig lang, altså Hamburg til München eller sådan noget, Berlin-München, som man skulle køre sådan nærmest 4-5 timer. Eller London til Paris eller sådan noget. Okay, der er en med til celle. Lad os sætte den på 22%. Okay, der er langt. Der er 52 km så. Det er så den længste stykke, 62 km. Men det er jo fordi, den her computer er 5 år gammel, og så den kommer op på 140. Jeg er glad for, at jeg fik den her. Der er kæmpe baner og mange hundrede godsvogne. Så er der 52 km. Så er der den længste strækning. Yes. Jeg vil slukke lampen. Du må skrive på, at jeg lige husker.